Hej alle sammen, og velkommen til noget, vi vælger at kalde en Foodchamus Rewards video. Det har jeg ikke gjort i noget tid, og det er egentlig heller ikke min egen rewards, som man nok kan se, jeg sidder ikke på min egen konto. Det er bare fordi, jeg fik tilbudt en lille idé fra en gut, som også før har lånt mig rewards, Frederik Rom, hvis I ikke allerede kender ham, eller nok med at smide hans Twitter eller sådan noget nede i beskrivelsen. Men han sagde, jeg har fået top 100. Kunne du tænke dig at åbne det, eller er det noget værd? Så vil du være. Det kan vi godt, og så kan vi lave en lille kombineret video ud af det, så det hedder en rewards video. Og det kommer til at indeholde top 100 rewards, som man har fået for den her foregående Food Champions uge, og det ved jeg ikke, hvor mange synes det er super spændende. Og så ud over det, så går vi også lige bagefter, jeg ved ikke, hvor lang videoen overhovedet bliver, så går vi også lige bagefter ind og kigger på simpelthen, hvad man også måske kunne pakke i World Cup moden, for jeg har lavet bare tre af de her icon pakker, så dem skal vi ind og åbne bare lige til min egen konto, bare lige for, og så handler World Cup involveret nu, når det er under VM og sådan noget. Det hele er jo i gang. Men jeg tænker alligevel, måske vil folk gerne se det her, det er lidt en gratis video for mig, så den bliver sikkert ikke så lang. Så lad os bare trykke ind. Det lykkedes mig så ikke at trykke, for den skippede samtidig. Trykker ind. Lad os komme ind og se, hvad han fik. Han i hvert fald top 100. Jeg har slet overhovedet ikke været en check. Han blev nummer 36 i verden. Det er ret imponerende. Det er ikke bare top 100. 150.000 coins. Det gad godt, jeg fik 300 go-pakker og en ultimativ sæsonens hold pakke. Så har han ligesom coins igen. Han havde ikke rigtig coins før det her. Kan vi gå ind og se, og han fik 37. Det er imponerende, ikke? 37.3. Det er vel tidligere knap nok, at ja, på et tidspunkt ville du ikke have fået top 100 med det. Nu ender du så åbenbart som nummer 37, eller så 36 med 37 sejre. Det er ret imponerende, så meget det er skiftet, men det er også bare, nu valgte jeg ikke at tjekke, men gå ind på top 100 og gå ned. 36 sejre skal du have for at komme i top 100 nu om dagen. Og i det næste uge her, så er der krav på, hvilket altså, jeg spiller heller ikke, fordi der er ikke sådan nogen grund til mig at få at spille og sådan noget, og samtidig så begynder jeg at sætte krav på, og det gider ikke til at lave mit hold og sådan noget. Men I kan da lige få lov at se, hvad han kører med nu, når han får top 100 rum. Og som I nok kan se, der er nogle gode spillere iblandt. Han er nået frem at lave er 9. Han har brugt de over 500 kampe og scoret næsten 600 mål. Ronaldinho har brugt de 600 kampe. Det er lidt fint for mine stats mål, Ronaldinho er bedre, men jeg bruger mig som også som angriber. Prime Hullet, Prime Henry, Prime Vieta er vel Prime Maldini og Ferdinand Roussillon, eller Roussillon, hvad han har pakket i monthly, det er altså et sygt kort. Og Victor Moses bruger han til stadig. Han vælger ikke at investere coins til hans højre og venstre back. Det er fair nok, bruger han normale, eller opgraderet de her. Og har en bænk igen af nogle af de bedste, røde kort, han har pakket. Det er vel Team of the Season versionerne af alle dem her. Vendel, Aspicueta, Godalska og Dybala. Han fik vundet den her delikt, man kunne vinde her i sidste uge, eller sidste uge igen. Jeg tror, det var sidste uge. Salah og Zaha. Og det er jo bare et decideret galt hold. Vi går ikke ind og kigger og alt muligt andet, fordi det eneste, vi skal igennem, det er at åbne de her pakker. Og der er et par sjove pakker, der er et par 100 gode pakker, tre af dem, og så den her ultimative sæsonens holdpakke. Jeg skal selvfølgelig være sikker på, at det var clearet, men vi åbner alle fire pakker, så det er simpelthen både 300 gode pakker, som vi selvfølgelig kan pakke gode ting i, selvom så vidt jeg ved, at der ikke rigtig er så mange nye special kort i pakker, så det skulle kun være, fordi vi var heldige at ramme ind i de normale kort, fordi alt det sådan standard er ude af pakker, får så også forspær. Så er vi tilbage til links nævnt med rewards, det føles meget sjovt at gøre igen, jeg skal undskylde for kvaliteten, det gør så SharePlay, så hvis kvaliteten er sådan lidt blandet, så er det derfor. Og hvis vi smider det hele ud, der er intet, der rigtig er så meget værd, og vi kører bare videre. Nummer 2 pakke, igen det mest spændende bliver selvfølgelig 100k, eller ikke 100k pakken, top 100 pakken, den hedder. Heldigvis sports, men jeg har før gået igennem det her, uden at få bort til 100k pakker. Spanien, CM, det kan være, okay, det er så sandt, det kan så der. Så 83 rated, det højeste er 200k pakker. Det er ikke fordi han selv virker til at være bedre end det, jeg plejede at få, kan jeg lige sige. Det er virkelig ikke imponerende. Og han har heller ikke noget i klubben, så der ligger heller ikke dubletter, der er sådan nogen grund til at scrolle ned. Det er bare gratis 15.000 coins, hvilket selvfølgelig er så meget rart. Man er næsten sikker på at tjene de der 200.000 bare fra 100k-pakkerne og et coin-bonus, man får for åben. Men man får så heller ikke så meget andet, så det er sådan et synd. Kunne det måske? Det kunne heller ikke. Jo hvad? Nå, Verratti 87. Jeg sad og tænkte, se om det var med Kishu eller sådan noget. Men det blev så Verratti, hvilket vel er. Okay, fed nok trøje. Jeg har lyst til at sige, at den er ny. Den er vel fra playoff, tror jeg, eller sådan noget. Jeg tror ikke selv, jeg har den, jeg ser, at man kunne vinde i ugenlige mål. Jeg har ikke spillet de sidste par uger så meget. Og så de på højt rated spillere, de ryger der lige ind på transferlisten. Faktisk, det var noget bedre 100k pakke. Og så har vi den sidste pakke, og hvis I ikke vidste, hvordan top 100 pakkerne fungerer, så er det simpelthen bare 6 blandede sæsonens holdspillere, så 6 af de her blå kort, der har været ude over de sidste mange, mange uger. Det kan være Ronaldo, det kan være en gut fra den anden bedste engelske række, og så får du bare 6 tilfældige spillere, for det er normalt. Så nogle lidt heldige, andre de får totalt nærmest discard pakker. Men lad os se, hvad vi får. Vi får bare 6, de har en fed flash. 6 stykker af dem, hvad skal vi have af fede ting? Det bliver Bailey, må det vel være? Okay, hvad han sådan 91-93 rated? Havde han ikke ham på bænken? Men det er okay, jeg ved ikke, om han går for det store, men er det okay? Kort 93 rated fra selvfølgelig Bundesliga Team of the Season. Men altså, ja, det er okay, uden at være sådan fuldstændig fantastisk. Så er det ikke de bedste. Okay, og Martin Joss.
og Syle, og så igen tre fra den anden bedste engelske række, den form, hvis det er altså nogen af. Men altså igen, hvis ikke, for jer der stadig spiller den her del af det, og dem der ikke gør markedet er ret smadret, så selv for det her kort, man giver sådan 130-40.000, ikke? Det er virkelig, det er jo ikke mange coins, men igen, hvis man får top 100 alligevel, så er det jo, der er også over 100, han er også over 100. Så det er i hvert fald de første sådan 300.000 coins, bare for det her, og 200.000, i hvert fald måske en halv million, bare for at åbne top 100 rewards næsten lige meget hvad, medmindre du er super uheldig i hvert fald. Så vi efterlader Roms konto her og siger tusind tak for lån, og så hopper vi over på min egen World Cup konto og åbner icon, pakker også ned til at slutte videoen af, men det bliver måske bare en kort hurtig video, men lad os komme over og åbne nogle icon packs. Og det næste vi så skal til, det er at åbne de her fire pakker. Vi har en enkelt enspillerpakke, som vi lige kan starte op med som opvarmning, den fik man, der var sådan en enkelt SPC, der var ret nem at lave, men det kunne lave. Den lavede vi, og der får vi faktisk et board, det er altså noget, og så har vi tre icon pakker, som vi hurtigt blæser igennem. Så får Shaqiri ikke noget fantastisk. Men jeg har i forvejen været Henri, hvad har vi ellers, Hernandez, Pelé, og ikke så meget mere, så det meste kan bruges, men lad os bare få dem åbnet. Der er tre styks, jeg kan da ikke lave flere nu, derfor der kun er tre, jeg vil gerne lave fem, men jeg har ikke rigtig spillerne til det, jeg har lyst til at ofre. Så vi lavede tre icon pakker, hvad kan vi få ud af det, gerne nogle spillere jeg ikke har i forvejen. Hey, det er JJ Okocha, ham har jeg ikke. Igen, jeg får kun offensive spillere, det er selvfølgelig, det er et sjovt kort, 5-stjernede skills og sådan noget, jeg er fan, stor fan, men Det er sådan lidt sørgeligt, at jeg ikke snart kan få en Mateus, eller en Blank, eller en et eller andet, som er lidt mere defensivt, eller bare en R9 eller sådan noget, som selvfølgelig angriber, som jeg har i forvejen måske er gode spillere, men der er måske også bare flest offensive typer. Men jeg gad godt få Blank eller Mateus, fordi det vil altså, det offensive mit hold har jeg bare rigeligt med gode spillere på, men okay, JJ Okocha, det er godkendt. Nummer 2, hvad vil du byde mig? Bare ikke, heller ikke dubletter, så bliver jeg glad. Det vil også gøre mig forholdsvis glad, please, fransk. Så hey, der var det lige præcis det, jeg gerne ville have. Laurent Blanc til midterforsvaret. Det er nærmest ham, jeg helst ville have, den der ud og måske er 9 eller sådan noget. Så tror jeg, det er noget, det jeg helst ville have. Fantastisk, fordi jeg har i forvejen en hel del ikoner eller icons, som passer fint ind på holdet. Så, og han var faktisk en af dem, jeg synes, jeg manglede. Ikke fordi mit hold er dårligt i forvejen, men fantastisk. To nye gutter, som jeg ikke havde i forvejen. Og endnu en et icon pakke. Sidste af dem blæser mig hurtigt igennem. Så kan vi lige tage et hurtigt kig mit hold bagefter, bare det for hyggens skyld. Og hvem skal vi sige, vi har? Det er tysk, det er angriber, ham tror jeg faktisk i forvejen, jeg har. Og ja, det er også en dublet, så den kan vi jo så fyre op og sige øv. Det var så ikke så fedt, men de to første var faktisk meget gode. Det vil jeg ikke klage over overhovedet. Og grunden til mit hold ser sådan lidt ufærdigt ud, det er fordi jeg lige været inde og bytte rundt på nogle ting og sådan noget. Så bare lige for at runde af, her har vi mit nuværende VM-hold, for dem der måske ikke helt har set det. Jeg kunne selvfølgelig godt smide hinanden så foran i stedet for Neymar. Jeg mangler stadig Ronaldo og Messi og Suarez som sådan hovedpersoner, der dem jeg ikke rigtig har. Ellers så har jeg sådan det meste, jeg har heller ikke en Kante godt nok, men jeg har de her, jeg har Neuer, jeg har Ramos, Boateng, Walker, Marcelo, nu har jeg også Blank, Casemiro, Kroos, ja, har Thierry Henry, jeg har Neymar, jeg har Pelé, jeg mangler selvfølgelig også Maradona, men generelt rigtig mange, jeg spiller ikke så meget mere, fordi at selvom vi dog gjorde det for at få flere icons ind, så synes jeg lidt, at de her icons har ødelagt ideen om at spille den her VM-mode, fordi du kan bare, hvis du ellers har nok coins til åben pakker, så kan du få 8, 10, 15, 20 icons, hvis du har lyst. Og jeg har heldigvis ikke mulighed for at lave så mange, hvilket jeg også har det okay med, men nu fik vi da lidt flere ind, og igen, jeg føler bare ikke den store lyst til at spille, fordi jeg føler, jeg ved ikke, hvad jeg spiller for, udover den tilfældige heldighed, at jeg rammer Ronaldo eller Messi på et eller andet tidspunkt. Men det var altså den her omgang af, hvad jeg vælger at kalde for Champions Rewards, fordi det var noget af det, og så det andet var så lidt mere noget andet, for også at få noget VM involveret, fordi jeg ved, at det er det, de fleste gerne vil se. Så lidt af det hele, nogle timer season, en time season pakke, tre icon pakker og sådan noget. Så der var lidt for alle, det folk gerne vil se, nogen der spiller normalt fod, nogen der ikke spiller normalt fod og sådan noget. Lidt af det hele, så jeg håber jeg nåede det. Hvis I har gjort det, så gør det ned og smid en like på videoen og abonner på kanalen. Så kan det være, der kommer mere Foot Champions Rewards i fremtiden, men det er igen kun enten hvis jeg selv spiller og sådan begynder at spille igen på et tidspunkt sådan meget, fordi der er ikke andet at lave, eller hvis andre vil give mig top 100 rewards, hvis I rent faktisk gerne vil se det, så skriv også endelig gerne ned i kommentarerne, hvis I rent faktisk gerne vil se top 100 rewards, for det kan også være, at I synes, det er totalt ligegyldigt, så lader vi være i fremtiden. Men det var alt for i dag, som sagt, smid like på videoen, hvis I nød den, ellers så håber jeg bare, at jeg først nød videoen, tak fordi I har set med, og så ses vi i næste video.